Hej. Der er muligvis nogle af jer, der siger, hvem er det der Rom Deluxe? Hvor er de henne i verden, og hvad er det, de går og laver? Lad os tage det første først. Rom Deluxe er et lille, uafhængigt romfirma. Vi er en uafhængig aftapper, som aftapper vores egne rom, som vi finder rundt omkring i Europa. Vi smager på en masse fade, og når vi har smagt på tilstrækkeligt mange fade, så beslutter vi os for, hvad skal vi købe, og hvad vil vi gerne tappe. Vi er 100% befolket med romentusiaster. Fordi det, der er for sådan nogen som os, det er, at vi har stiftet firmaet, fordi vi i forvejen var romentusiaster. Og vi kommer aldrig til at tappe noget, vi ikke synes smager fantastisk. Så derfor så er der rigtig mange af de fade, vi smager på, som bliver sorteret fra, før vi finder lige netop det, eller de fade, som vi synes, det her, det er helt perfekt til os. Vi har en ret bred romsmag. Michael, han er meget til Jamaica. Han er meget til tunge, melassebaserede rom med et højt estertal, fordi, som han siger, Jamaica-rom, det kan ikke smage dårligt. Og det vil jeg da næsten give ham ret i, det er der meget af det, der ikke kan. Jeg er meget til rom. Jeg kan lide Agricole. Jeg kan lide Jamaica-rom. Jeg er rigtig glad for Guyana. Men der er stort set ikke noget rom, som jeg synes ikke er fantastisk. Så det vi gør, det er, at vi smager på det. Og hvis der er stemmelighed, jamen så er det jo mastertasteren i romfirmaet, det er også mig, som så må tage det tunge værv og beslutte sig for, hvad for en af de her rom skal vi så gå med. Og det gør vi faktisk næsten altid i fællesskab. Det er meget, meget sjældent, at vi ikke er enige om, hvad for en rom vi ender med at købe. Udover vores egne aftapninger, så er vi faktisk også distributører for adskillige mærker, som kommer rundt omkring fra Europa. Vi har en stor forkærlighed for uafhængige aftappere, så vi har rom fra Tamosi, en fyr, som hedder Benjamin, som oprindeligt kommer fra Holland, og som laver nogle helt fabelagtige gode aftapninger, som vi distribuerer i Danmark. Vi har rom fra Duchesse, fra et andet firma, som tilfældigvis også ligger i Holland, som også laver nogle virkelig spændende rom. Og sidst, men ikke mindst, endnu en hollænder. Den her flaske fra Sample Eleven, fra det firma, som i gamle dage hed Kintra Spirits. Det er faktisk 2 gutter, en belgier og en hollænder, som har firmaet i fællesskab. Hollænderen hedder The Whisky Mercenary, og så er der så Kintra Spirits i Holland, som faktisk laver de her ting. Så dem har vi også på hylderne. Og udover det, jamen så har vi Bristol Classic Spirit. Jeg tror, alle kender John Barrett fra England, som en fyr, der laver nogle virkelig spændende rom. Dem hylder vi også at have her i huset. Så I skal være meget velkommen til at kigge forbi i den lille rombutik nede i Haslev. Jeg håber, vi ses.